mig og min veninde, Karoline. Hej. Vil gerne lave en video ved, at vi synger vores næsten egen sang. Fordi første vers, det har vores klassekammerater fundet på. Ja. Det er nogle drenge, som hele tiden synger dem, og så tænkte vi, at vi lige vil lave nogle flere vers og ting. Kom her. Okay. Det var i 1969, da min mor hun fik stress, da der var krig i køkkenet. Tomaterne de flyttede, og agurkerne blev hængt, da der var krig i køkkenet. Hallo. Min mor, hun fik stress, da der var krig i køkkenet. Ketchupen sprang, og det gjorde den ved bang, da der var krig i køkkenet. Hey ho, så støvsugeren, den kommer så kalde til slaget. Hjemme venter mor, men hun skal passe på, for ketchupen, så vi gaber. La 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 la. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Di di så var i 1969, da min far hang ekstremt. Da der var krig i køkkenet. Køkkenet sprang, men ketchupen sagde bang. Ja, der var krig i køkkenet. Okay, det var lidt dårligt, det ved jeg godt, så jeg tror, vi sådan slutter nu. Nej. Hvorfor gjorde du det? Vi samlede noget vand, det var ikke lige meningen. Nå, men vi har faktisk også tænkt os at lave jer som en slags videokamera for, hvad vi egentlig laver hver dag. Er det rigtigt? Okay. Hende her er lige kommet hjem fra Malta. Ja, det er jeg. Okay. Det sætter jeg bare lige her. Helt ærligt, så er jeg bare lækker. Og vi vil gerne lige vise jer, hvordan man laver mad. Sådan da. En sådan en lille... Jo, nu holder jeg den med en grøntsags ting. Kunne lige gøre det klar. Man skal lige bare vise det der. Måske skal man lige tørre det her op. Det var i 1969, da min mor... Nå, men jeg vil det her. Det der var krig. Ja, min lejlighed, som... så skidestor. Hvordan? Jeg synes da den er stor. Det synes jeg ikke. Og nu handler det jo lige om mig. Nå, men vi skal snart mod på stranden. Det handler faktisk om lækkerhed, og jeg er lækker. Ej, nu stopper du seriøst. Okay, helt ærligt, det handler om mad. Ja. Okay, vi starter med at kigge i skolekøkken. Køleskabet. Man skal bruge en banan. Ja. Skal man bruge en melon? Ej, jeg var fucking af fanden. Ja. Så skal man bruge en melon. Men det er altid vigtigt at lige spørge sin mor. Lov først, inden man bruger den. Så skal man bruge noget dressing. Vi skal bruge det her. Ej, seriøst, skider du godt lige. Det bliver bare lige mig. Det
hele ikke handler om. Vil du være sød og vende lidt herover? Ja! Yeah. Det vil jeg så meget gerne. Godt. Det går virkelig godt for os. Wow. Så var det ved at vælge igen. Det skal man også lige spørge sig, mor. Så skal vi gå. Power flex. Tomaterne er i spørgsmål. Så er vi klar til at lave det. Det er lige en spørgsmål. Jeg kan sætte det lige at tage den her. Altså, hvad er sådan en computer? Ja, så kan vi se. Nu skal jeg lige se på jer. Skulle lige en dejlig lækker melon. Som vi som altid kan spise. Skal vi ikke lige spørge først? Jo, så spørger jeg lige min mor, så kan du lige holde den maske. Okay, vi skal bruge tomat, tror jeg. Agurk, tror jeg. Ketchup. Nej, vi skal ikke. Ej, vi skal ikke bruge nogen sådan ting. Vi skal bruge melon. Vi skal bruge banan. Vi skal bruge Toblerone. Vi skal bruge cornflakes. Det her bliver virkelig noget underligt noget. Der skal endda ketchup, Toblerone og cornflakes. Nej. Kan I se min fede kat? Ja. Ja. Nå. Ja. Vi er faktisk tvillinger. Eller vi er ikke rigtig tvillinger. Jeg er kun en måned før hende. Ej, faktisk 5 måneder, sådan cirka. Det må vi godt. Så går vi i gang. Ja. Yeah. Kom til lakner og smarvig. Det er ikke noget underligt noget. Cornflake, ketchup og Toblerone. Det skal så ikke. Okay, vi starter med banan. Den kniv. Ikke sådan en kniv. Sådan her knap. Og jeg skal lige minde jer om, at hvis der er nogle små børn, så er det her, ikke? Så fordi vi får lov til at tage Toblerone, det er ikke, altså, det er fordi det er weekend, så I skal ikke sige til jeres forældre, at ej, de må ikke. Ja, og det er også en del af det hele, vi skal lave. Så piller vi lige ud herfra. Skal du noget i dag? Ja. Jeg skal på stranden med Karoline. Jeg mener noget andet. Nå, nej. Eller jo, jeg skal hen i aften og spise hos fem. Grille, vi skal grille. Jeg skal stykker. Jeg vil ellers prøve, at vi kunne sove sådan. Ja, det kunne jo være fedt. Mm. Men jamen, hvad hedder det? Pers søn og Pers kæreste kom. Har fået ny en? Eller, nej, ikke ny, men altså Pers søns kæreste. Nå. Må jeg spise den? Ja. Hvordan smager det? Lækkert. Det var godt. Ja, jeg tager lige det. Nej! Og så er det ikke lige tal. Fister. Så har vi så lavet noget hår. Cornflakes. Cornflakes hedder det. Hvordan hedder bananer? Bananer. Kom til mor. Den må du spise. Ellers tak.
Nå, du er her også. Hvad? Jeg driller bare. Hej. Det er Unge. So please stay set. Går ikke så godt. Nej. Det er sådan helt vildt af den. Tablone. Sammen. Nej. Jesus. Og små børn derude, I må ikke bruge sådan en skarp kniv. Nej. Sådan en her. Det er kun store piger, som også står med. Ja. Vi går nemlig i 9. Hvad? Gør vi det? Altså, kan du ikke huske det? Jo. Ej, okay, vi går i 3. Gør det. Så siger jeg det. Det går da i 3. Okay, så. Au, for helvede. Nu bliver fandme blodet, mand. Sæt. Se. To. Kan man ikke ringe? Ja, så er det lidt. Kan I se det? Hov, skal det op. Så I må aldrig bruge sådan en kniv. Jeg må stille lige her. Det var sgu ikke. Hvor godt det der. Jeg glemte faktisk lige en gradient. Glemte en pære. Hun mangler en pære. Nu mangler den en pære. Nothing can stop. Kan du ikke lige sætte noget musik på imens? Noget godt musik? Jo, det er vel godt. Out of touch, but over. Jeg kommer hele tiden til at lave dobbeltklik. Tag mig lige. Ja. Og den sang hedder Kom Kom. Thank you.